Der er krig i Mellemøsten, og det har der været siden 1948, da jøderne fik foræret staten Israel, den hellige by Jerusalem, efter århundrede forfølgelse og nedgørelse. FN, som blev oprettet efter 2. verdenskrig for at skabe ro og fred, tog den 4. maj 1948 beslutningen om, at jøderne skulle have Israel. De har altid været spredt over verden, især i Europa, da det vi i dag kender som Israel har været et område, hvor både romere og egypter, grækere, omanere, araber og britterne igennem tiden har haft fingrene i, og det har derfor ikke været muligt for jøderne at slå sig ned og blive boende, da de blev fordrevet. Problemet var, at jøderne fik foræret Israel, men i Israel der boede palæstinenserne, og der havde de levet igennem mange år. Og så kom de op og diskuterede om det var jøderne eller om det var palæstinenserne, der havde ret til at styre landet. Så efter den 14. maj 1948 begyndte krigen mellem jøderne og palæstinenserne, der stadigvæk i dag raser. Og den ser ikke ud som om, den kommer til at slutte forløbig. Den har snart været i gang i op mod 70 år, og andre lande, EU, USA og sådan noget har været involveret, men det ser ikke ud som om, at der skal skabes fred forløbig. Og vi stiller nu om til vores rapporter. Lige nu står jeg her sammen med en palæstinenser, og hun hedder Akmella, og jeg vil høre, hvordan dit forhold er til jøderne og konflikten. Altså så det meste af mit liv, der har jeg egentlig ikke rigtig haft noget hadforhold til jøderne. Men altså, jeg vil godt bare have, at vi skulle leve sammen og have et godt liv. Og, altså den situation, vi stod i, den var ikke fair. Og altså, jeg kunne egentlig godt sådan, jeg kunne acceptere det. Men så her i år 2011, altså for 5 år siden, der blev min bror skudt. Og der stod det bare klik for mig, og altså jeg blev simpelthen så ked af det, og det gik ligesom op for mig, hvor urimeligt og unfair og forfærdeligt, altså de der jøder, de var imod os. De har taget vores land, og de har sat os ud i ingenting, og vi lever i ghettoer, og vi skal igennem et helvede for ligesom for at komme ind i vores eget land, altså Israel, og altså de dræber civile palæstinensere, og de undertrykker os derfor. Har du nogle intentioner om at løse konflikten? Altså jeg ser jo rigtig gerne, at vi får vores eget land tilbage, men det er så der, hvor jeg kan tvivle lidt, og altså jeg vil jo gøre, personligt der vil jeg gøre alt, hvad jeg kan, men altså jøderne, de har bare et stærkt forsvar, og altså ærligt, så tror jeg egentlig aldrig, at konflikten bliver løst, men altså der er mange andre lande indblandet, og sådan, som jeg ser det, så tror jeg ikke, at konflikten bliver løst, selvom jeg synes, at vi fortjener at få vores eget land tilbage. Lige nu står jeg her med en jøde, som hedder Shenin, og jeg vil bare høre, hvordan dit forhold er til palæstinenserne og konflikten. Ja, altså, jeg synes simpelthen bare, at de er nogle problembørn, og de skaber bare problemer og død, og altså, de starter bare slagsmål og terror og sådan noget, og altså, de er bare så fedt svagt efter 70 år, så har de bare stadigvæk fattet, at Israel, det tilhører os, og ja, og selvom vi aldrig kommer til at leve side om side, så bliver de bare ved med at prøve. Og vi er bare glade for, at palæstinenserne de ikke har deres eget militære land, fordi ellers så ville det bare være rent helvede. Har du nogle intentioner om at løse konflikten? Altså, jeg ønsker ikke sådan at dele Israel med dem, men jeg håber det sådan for dem, at de snart bare lige tager sig sammen og rykker over til de arabiske lande, i stedet for at blive ved med at prøve at overtage Israel. Det er sgu lidt åndssvagt. Så ja. Det var alt herfra, og vi vender tilbage til studiet. I kan se med igen i nyhederne i morgen tidlig.